Did in that last year. Best thing I did at night. Prøv lige at se den der, du. Det. Og ved du hvad? Det kan heller ikke være det rigtige, hvis du siger, at du ikke kan få den hjemme på computeren. Fordi der kan man se, er det flyttet. Man kan både se, hvordan det sejler.